knæ på tå og cirkelspark. I knæ på tå og cirkelspark. I knæ på tå og cirkelspark. I knæ på tå og cirkelspark. Ej, det må også være nok morgengymnastik for i dag. Jeg er ved at varme op, fordi at vi har et hængeparti i dag. Vi skulle bage nogle julesmørkager til Nissekejseren. Som der står herovre. Brunkager, jødekager, finsk brød. Giv mig nogle julesmørkager, og det kan kun gå for langsomt. Nu ved jeg godt, at det nok er gået lidt for langsomt, fordi at... Det var jo egentlig en opgave, jeg fik i går. Men så var det, jeg ville finde de der gamle småkager, som Emil sådan lige fik lyst til at spise åbenbart. Ulækker type, men det gjorde han. Så nu smutter jeg ned i køkkenet, og så bærer jeg nogle julesmåkager. Nå, men jeg tænker, at jeg starter med at lave nogle brunkager. Og til brunkager, der skal jeg bruge 250 gram smør i mindre stykker. Yes, det finder vi lige over i køleskabet. Og så over i gryden med det. Og så skal jeg bruge 125 gram lys sirup. Det finder vi herover. Og over i gryden med det. Og så skal jeg bruge 250 gram sukker. Ej, nu smadrede jeg glasset, hvor der var sukker i. Nu er sukker ud over det hele. Nå, over i gryden med det. Så skal jeg bruge en spiseske stødt kanel. Hvor har jeg det henne? Det har jeg heroppe. Der og ned i gryden. Så skal jeg bruge en teske stødt nellike. Her. Over i gryden. Og hvad skal jeg så bruge? 100 gram hakkede smuttede mandler. Og det har jeg heroppe. Og nu tabte jeg mandlerne på gulvet. Nå, 5 sekunders reglen. Op i gryden. En halv teske på... det ved jeg ikke, hvad er. Det skal vi ikke have i. Så skal jeg bruge 25 gram fint hakket sukkat. Her, og i gryden med det. Og hvad skal jeg så bruge? En spiseske vand. Det henter vi lige over i vandhanen her. Og så over i gryden. Nej. Det tabte jeg så lige på gulvet der. Uheldigt. Men i gryden med det. Og til sidst skal jeg bruge 1,5 kilo hvedemel. Og det har jeg her. Så, og i gryden med det. Og ved du hvad, så skal det faktisk bare i ovnen. Sådan. Og så er der faktisk næsten brunkager. Og så skal vi bare i gang med at bage det næste. Så har jeg ellers bare bagt julekager hele dagen. Og min næsebord, de er bare fyldt med alt, hvad der lugter af jul. Og jeg er faktisk ret træt af det efterhånden. Men nu smider vi lige hans småkager her. Og jeg har bagt en stak af hver. En stak brunkager, en stak jødekager, en stak pebernød og en stak finsk brød. Og så håber jeg, at han er tilfreds med det, fordi det er alligevel mange pebernødder det her. Det er mange julesmørkager. Så tænker jeg bare, at jeg... Ja, så må vi lige vente og se, om vi hører noget fra ham. Vent. Var det lige lyden af en, der spiste? Har han allerede været her? Er han usynlig? Nissekejser? Hallo? Lad os lige se, om han har taget dem. What? Småkærne er væk allerede? Nej, og den her titel ser ud, som om han er sur. Ej, lad os lige læse den. Brødder. Pebernødder. Det bad jeg ikke om. Jeg kan ikke tåle kardemomme, og nu har du givet mig udslæt over hele kroppen. Jeg er ved at gå til at kløe. Find mig noget aloe vera creme, og det skal fandme gå stærkt, ellers.
Sabber jeg hele serveren? Nej. Jo, sagde han ikke, han ville... Okay, det kan godt være, han ikke nævnte pebernødder, faktisk. Det kan godt være, han ikke lige gjorde det. Men... Aloe vera-creme, hvor skal jeg få fat i det her? Det har jeg da overhovedet ikke set nogen steder. Ej, jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skal få fat i sådan noget. Hey, hej. Hej, se. Og hej, ny person på serveren. Men jeg har ikke set sådan noget her på serveren, så jeg ved ikke, men jeg tænkte faktisk, at jeg vil godt lige vise jer, at der er folk, der giver hinanden julegaver herinde. Jeg synes, det er mega sødt. Jeg har givet Bingo en gave, og han var lige vant til jul med at se, hvad der er i. Og så, ja, Bingo og Kromand og sådan noget. Kæmpe stor gave. Og så har jeg faktisk fået en adventsgave fra Henriette. Og det har været den første advent, så jeg tænkte, jeg godt lige kunne kigge på den. Nej. Enderpearls og magma blocks og et dejligt chestplate og lapis, og jeg elsker den her blok, den er så flot. Nu skal jeg ikke lige, jeg har ikke nogen pickaxe, så jeg skal nok ikke lige sætte den. Men vi lægger det lige tilbage igen, og så henter vi det på et andet tidspunkt. Tusind tak, Henriette, det var sødt af dig. Og her der står min julegave til Emil. Og så er der lige noget til fede her, jeg tror faktisk, jeg stod der fra sidste år. Og så er der noget til Tøffe, og noget til Holger, og noget til Si, og noget til Emil, og noget til Beduna, den bedste YouTuber i verden. Og mere til Emil, og mere til mig, og mere til mig, og til Fede, og så er der til Marler, og til Marler, og til Tøffe, og til Eobrand, og det var faktisk de gaver, der var her. Hey. Hej, skal jeg. Hej. Hvad så? Jamen ikke så meget, jeg går bare sådan i og... Ja. Du kigger på julegaver? Ja, jeg kigger på julegaver, men det er faktisk bare sådan en overspringshandling, fordi jeg har fået en opgave. Jeg kom til at gøre Nissekaj sådan sur. Nej, hvad har du gjort? Jamen altså, han bad mig om at lave nogle julekager og sådan noget, ikke? Og så kom jeg til at lave pebernødder, og det havde han så ikke lige bedt om, og så han så lige allergisk over for kardemomme, og så var det så lige, han fik udslæt og sådan noget. Så nu skal han bruge sådan noget aloe vera creme. Ja, aloe vera creme. Ja, der er sådan en lille bitte hekse, bæks, i udkanten af mærket eller andet. Jeg kan ikke helt huske, hvor det er. Men det er langt væk. Held og lykke med at finde det. Men der er sådan en lille heksebæks, der sætter dig til aloe vera. Nå, ja. Men du har ikke sådan mere præcise... vejledninger? Nej, faktisk ikke. Nå. Det er sådan helt ude i udkanten af mappet. Okay. Jamen, så... Så er der jo ikke andet for end at løbe. Ja, god tur. Jo, tak. Det er ikke mig, der har gjort næste grej sådan en tur, for jeg bliver godt nok galt, og sådan tager mit slot væk. Ja. Det er også uheldigt. Men vi ses. Ja, ses. Hej, hej. Nå. En heksebiks i udkanten af mappet. Det er da uheldigt. Helt engelsk var hej til mig. Hej. Jamen, så må jeg jo bare lige tage derud en gang. Okay, jeg har hørt, at sådan nogle hekse, de holder til ude i sådan nogle swarms. Ah, creeper. Jeg har ikke noget våben. Dræb grisen. Sådan. What? Så jeg lige den der chokbølge, der var gik igennem der. Det var også uheldigt. Men er det en hytte, der ligger her? Må det er her? Hallo? Det ser ud, som om der er en heks derinde. Hej? Hej, Shola. Jeg har hørt noget om, at du måske skulle sælge sådan noget aloe vera-creme. Kaster noget til mig. Jo, sådan noget har jeg faktisk lige mixet. Det koster 4 rotten flesh og 2 spider eyes. Okay, men sådan noget har jeg faktisk ikke. Jeg kommer lige tilbage. Okay. Det er uheldigt så.
Så nu er det ved at blive nat, så nu laver jeg lige et svær. Og så må vi lige få nakket nogle mobs. Jeg havde også glemt at tage betaling med. Jeg havde faktisk regnet med, at jeg skulle give hende nogle diamonds, men det har så også lige glemt at tage med. Og der er bare virkelig langt hjem, så det er lidt uheldigt. Men nu må vi lige vente på, at der spawner nogle mobs her. Hvorfor er det bare, at når man endelig skal bruge mobs, så er der ikke nogen? Nu håber jeg ikke, jeg kommer til at løbe for langt væk, så jeg ikke kan finde den der hytte igen. Nej, en slime. Åh, du er sød. Der vil jeg ikke slå ihjel. Okay, første mobs er fundet, og så er det bare skeletter. Hele bundet, mand. Dø! Og jeg har ikke noget armor på, skal jeg også lige tænke på. Jeg havde ikke regnet med, at jeg skulle ud og kæmpe mod mobs, altså. Sådan der. Og den sidste, den lader vi bare være i fred. Og så er der en creeper. Det er heller ikke lige, hvad vi skal bruge. Åh, shit. Første zombie. Så håber jeg bare, den dropper noget kød. Undskyld, gris. Undskyld, gris. Undskyld, gris. What? Jeg føler mig virkelig skamet lige nu. Jeg har altid for meget af det pis. Og så dræber man endelig en zombie, når man skal bruge det. Og så får man ikke en dyt. Og det er selvfølgelig heller ikke en creeper, vi skal bruge. Wow. Ah. Og sådan, mand. En zombie mere. Så skal vi bare lige passe på det der skelet. Og sådan, mand. Første stykke zombiekød. 3 mere tilbage. Og så mangler vi så også bare lige 2 edderkopperøjne. Sådan der, tag den, og den, og den, og den, og den. Og lige op, sådan der. Okay, godt så. Jamen, nu tror jeg bare, vi venter til næste nat, fordi nu er det ved at blive morgen igen. Så det tog altså også lige 3 nætter det her. Men nu har jeg det, som den kære Sjola har bedt om. Her. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2. Må jeg få, kan jeg få sådan en nu? Tusind tak. Det var pænt af dig. Så smutter jeg bare lige igen. Hej. Shady typen der. Det var altså noget af en oplevelse. Den heks der, som jeg var ude ved. Det er sgu ikke noget, jeg har prøvet før. Hvad står der her? Det klør over det hele. Okay, men så må du lige give ham det her. Og så håber jeg, at det virker. Så han ikke bliver sur på os igen. Altså, jeg ved ikke. Det lugter meget mistænkeligt, det der aloe vera creme der. Men altså, det var nok ikke noget, jeg ville smøre i ansigtet, hvis jeg var ham. Eller nogen steder overhovedet. Men ham om det, det må han selv om. Jeg tror bare, jeg vil smutte hjem i seng, fordi ja, jeg regner ikke med at høre mere fra ham i dag.